Nå. Hej bloggen. Jeg vil vise nogle af mine ting. Yndlingsting. Og ja. Første gang jeg videoblogger, så det er sådan lidt mærkeligt for mig. Her er nogle billeder af mine søskende. Emma, Simon, og så Emma igen. Og mindre. Så er et billede af mig. Så er vi lille. Og så er der min yndlingsfarve. Lilla. Det er også min yndlingsfarve. Og så er der billeder. Min fætter. Og der er også ham, der er der. Og det er også min fætter. Og det er Laura. Så er der Ulrik, mig og Iman og min storebror. Skal jeg sætte nogle flere billeder ind? Så er der min yndlingsbog. Jeg har læst halvdelen af min yndlingshavlak fra Schwarzkopf. Jeg har 2 mere. Jeg elsker dem, men jeg bruger dem ikke så meget. Så er der ugens blog på skolen, Sjællandsskolen, med One Direction. Så er der mit yndlingstørklæde. Efter at min lillesøster, hvor hun har brugt det. Min yndlingsstøv fra Adidas. Der er ikke så meget i, men jeg skal ud og købe en ny snart. Så der er min yndlingshalskæde. Min bedste veninde har en med. Min gamle bedste veninde har en med til. Min yndlings foundation. Den er bare lidt mørk til mig. Så er der min yndlingsbørst. Som jeg selv har dekoreret. Den var helt sort før. Jeg købte papireren. Så er det min yndlingsgave, jeg fik sidste år. Det er en shampoo. Der er ikke så meget tilbage, for jeg brugte det. Det var så mega godt. Den har fået af Randi, og jeg er så glad for den. Jeg har også fået en til hænderne, der dufter på samme måde. Så har jeg en yndlingsbremse. Jeg elsker den, og den har jeg haft rigtig lang tid. Så er det min yndlingsmascara fra Double et eller andet Extension fra, jeg tror det er fra L'Oréal Paris. Justin Bieber med Never Say Never. Og den er også så glad for. Selv købte den. Så er det min yndlingspude med bamse og kylling, men det er kun fordi, at min lillebror sover med den, og fordi, at mit anden ikke er blevet vasket. Det er bare hvidt med nogle blomster på. Så har jeg mit yndlingsarmbånd, det er bare grønt. Og min dyne. Så har jeg ikke mere. Jeg vil bare sige, hvad jeg har lavet i skolen. Og hvad jeg har lavet resten af dagen. I skolen har jeg haft hjemkundskab og matematik, så kom jeg for sent til fransk. Eller det nåede jeg ikke, men så har jeg kamet med Ulla, da jeg kom hjem og stillede til skolen, fordi jeg ringede til hende. Men så har jeg været sammen med min lillesøster og sat en ny ørering i mit øre. Og her. Så har jeg dekoreret mit værelse. Og jeg har også min yndlingsplakat. Mit vindue. Ja, så har jeg været nede og hilst min storebror, der lige er kommet hjem.
og sagt hej til min hund. Og som jeg er glad for. Så Hector. Og så har jeg prøvet at få neglelak af min negle. Det gik ikke så godt. Så har jeg lige sådan noget musik sammen med Ulla over Skype. Så jeg altså bare sidde hernede i mit hyggehjørne, siden af min seng, og spille på computer og på Facebook og opdatere min blog, som jeg lige har lavet i dag. Og være doven ligesom alle andre teenager. Prøvede op på mit værelse, men det gik så godt. Så jeg er ikke lavet mere. Nu vil jeg bare slappe af og se om jeg kan finde mine andre neglelakker. Og se om jeg kan lægge noget neglelak uden det går galt. Så vil jeg pleje at gøre. Så ved jeg ikke om jeg gider at tegne, men det er overvejeligt, så jeg kan blive lidt bedre. Og så vil jeg lige sige, at efter sommerferien, der skal jeg ikke gå på Sjællandsskolen mere. Der skal jeg på efterskole. 2 år. Og så skal jeg ikke gå i skole mere. Så skal jeg måske på EUC. Så det var så det for i dag. Vi ses, bloggen. Hej.